sikke en tur. Ved hjælp af det flyvende kompas, så er du hurtigt kommet fra Egypten til Danmark. I Danmark der har vi de sidste år gjort rigtig meget for bæredygtig livsstil. Hvis du for eksempel er den danske ø Samsø, den er drevet 100% på en bæredygtig energi. Det er drevet på enten sol, vind eller vand. Det er det vigtigt. Men når vi snakker bæredygtighed, så snakker vi ikke kun miljø. Bæredygtighed består af tre forskellige ting. Det består nemlig af samfundet, af økonomien og så af miljø. En af de ting, der måske ikke lige som det første popper op i dit hoved, når vi snakker om bæredygtighed, det er ordentlig belysning nede i gadebilledet. Ordentlig belysning er vigtigt for at holde samfundet sikker om natten. Det hjælper både cyklister, bilister, løbere, folk der er ude og lave sport, heste og meget mere. Det er rigtig vigtigt for, at der ikke sker ulykker om natten. Forestil dig, at du er ude at gå langt væk fra byens lysforurening, f.eks. ude i Tyrkisk Nationalpark med de danske spejlere. Det er langt væk, og derfor er det meget bedre til at se på stjerner, end her midt i byen. Men det kan dog være svært at finde rundt, når der er ingenting at se. Derfor er det vigtigt, at du medbringer din gadget, nemlig din pandelampe. Nu til aktiviteterne. Til bæver og ulvespejdere, så prøv at se, om I kan lege nogle ting ude i mørket. Kan I prøve at sætte et telt op, eller kan I prøve at lave en fangeleg eller noget lignende. Prøv at se, hvilke ting der er anderledes fra, når I kan se, og når I ikke kan se, og om I laver færre fejl, når I får ordentligt belyst. Til trop, senior og roverspejdere. Prøv at se, om I kan gå på nathike, og blive bedre til at navigere i mørket. Hvis I er rigtig entusiastiske, så har I mulighed for at blive involveret og certificeret med Zero Waste Canada. I Danmark der gør vi rigtig meget for bæredygtig livsstil. For eksempel så cykler vi utrolig meget rundt. I København er det for eksempel lettere at komme rundt til cykel, end det er at komme rundt i bil. Det er også noget, vi bruger til spejder, hvor vi prøver at engagere vores spejder til at blive mere bæredygtige. Det gør vi blandt andet ved, at vi har et mærke, hvor vi cykler til spejder helt år, og kommer til alle møderne på cykel, så får man det her mærke. Denne uges aktivitet, vi snart op, var bygget på det 11. verdensliv, nemlig bæredygtige byer og lokaliteter. Hos KFM-spejderne i Danmark, der arbejder vi meget med alle verdensmål. Vi sætter særligt fokus på det 11. verdensmål gennem det, vi kalder kraftsamling. Gruppen som en lokal kraftsamling. Vi gør ved at omdanne gruppen, den lokale spejdergruppe, til et kraftsamling. Ved at både byens aktører og andre har mulighed for at komme ind og bruge spejdergruppen til at lave deres egne aktiviteter, men også ved at vi inviterer dem ind til, at de kan være med til vores aktiviteter. Og på den måde understøtte, at vi får et stærkt og bæredygtigt. Når I har gennemført jeres opgave, så sørg for at indsende dem, så I kan få jeres mærke, og som det sidste skal blive samlet til det finale og endelige mærke. Sørg for at komme tilbage på mandag, hvor der vil være en ny spændende aktivitet på ude omkring i verden. Og indtil da, så sørg for at fordele jeres billeder ved enten at tagge Scouts Canada, eller bruge hashtagget Explorers. Farvel fra Danmark. Ha' det godt.